Vi har fået den her i 90'erne ind på værkstedet på grund af kraftig røgudvikling. Netop denne model har en kendt svaghed på krumtapsudluftningen. Hvad hedder det? Men da vi fik den ind på liften og tjekkede olien, kunne vi se, at den havde en let brunlig farve. Derfor mistænkte vi meget hurtigt, at toppakningen kunne være gået. Derfor har vi udført følgende test på bilen. Den første test, vi lavede, det var lige at skrue låg af ekspansionsbeholderen for at teste, om der var bobler i kølervæsken. Dernæst lavede vi en kemitest for lige at være sikre. Hvis væsken i vores kemitest bliver gul, så havde det været et tegn på, at der var luft eller CO2 i kølervæsken. Derefter lavede vi en tryktest af kølesystemet. Ud fra testens resultat kunne vi konkludere, at der ikke var nogen utætheder i kølesystemet. Derefter havde vi alle fire tændrør op, for lige at se, om de var våde, og så derefter havde vi kameraet nede i selve tændrørshullet, for lige at tjekke, om vi kunne se vand dernede, og til det har vi selvfølgelig brugt vores kamera.
Til sidst har vi lavet en kompressionstest for at tjekke, om ventilerne er utætte, og om stempelringene er dårlige. Godt, så prøver vi. Ja. Ja. Hold. Ja, kom. Ja. Efter de her test ikke gav en klar indikation af bilens problemer, så valgte vi at pille indsugningsmanifoldet af, og der kunne vi rimelig hurtigt se, at den var fuld af olie. Derfor gav det et rimelig klart billede af, at olieseparatoren i krumtapsluftningen ikke fungerede optimalt. Derefter lavede vi også lige en test af oliekøleren for lige at se, om der var mulighed for, at den havde trukket vand med ind i systemet. Som vi kan se, så er olien også misfarvet i oliefilterkonsollen. Vi vil lige sikre os, at der ikke er hul fra vandsiden til oliesiden på oliekøleren. Så derfor så fylder vi olie ind i oliekanalerne. Og så har vi sat en prop på vandsiden og en slange på, så vi kan sætte tryk på. Sådan så hvis det bobler i olien, så er der gennemgang igennem. Som vi kunne se under testen, så var der ikke noget, der boblede i oliekanalerne, ergo, men vi går ud fra, at der ikke er hul imellem vand og olie. Vi er så småt ved at være færdige med reparationen på den her i 90'er, som kom ind på værkstedet på grund af kraftig røgudvikling. Det eneste, vi mangler, det er sådan set bare lige, at vi skal have kørt en god prøvetur i den, for lige at få brændt det sidste røg i udstødningen af, og så lige sikre, at den ikke ryger mere, og så burde den være klar til udlevering til kunden. Bilen færdig, og udskiftning af krumtapsudluftningen, det løste problemet. Men grunden til, at vores tekniker Jonas lavede så mange tests på bilen, var netop, at olien havde den rimelig brune farve i oliedækslet, da vi fik åbnet ned til motoren.